så har vi fået øreringe på og halskæde, og jeg synes simpelthen, jeg er så fin, og jeg er simpelthen klar til den store dag nu. Ej, hvor er jeg bare flot. Hej, Mulle. Nej, du... Hallo! Vil du gerne have ulykke i ægteskabet, eller 7 års uvenskab, eller hvad det er, man siger? Nej. Du må da ikke se mig i kjolen før tid, Emil. Okay, jeg kigger væk. Nu er det jo ligesom for sent. Nå. Du ser da ellers også godt ud i dit jakkesæt der. Har du fået skræddersyet det, så det passer til dine arme? Det må jeg jo have. Ja. Den er i hvert fald ikke sprængt. Nej, der skal noget til, tror jeg. Men jeg tænkte faktisk, Emil, i dag, ikke? At vi kunne fortælle historien om, hvordan vi mødtes, og hvordan vi blev forlovet og sådan, fordi det der er altså mange, der har spurgt om. Det kunne da være en sjov historie at fortælle. Ja, og jeg tænker faktisk, at vi skal bygge lidt samtidig og prøve at gøre det her sted til et sted, hvor man bliver gift samtidig. Okay. Er du klar på det? Jeg ved ikke, hvordan man gør. Nej, jeg skal nok bygge. Okay. Det står jeg for, den del, ikke? Ja. Ja, det er jo mange år siden, vi lærte hinanden at kende. Kan du huske, hvilken dag vi mødtes? Det var den 14. april 2017. Ej, det er jeg glad for, du siger, fordi at da jeg skulle sidde og skrive noter til, hvad vi skulle lave, der kom jeg til at skrive 2019. Hallo. Så det er jo helt galt, ikke? Der var vi jo allerede forlovet på det tidspunkt. Shhh, du spoiler. Okay, det kan okay, du jeg skal ikke. Nok det være. Okay, jeg tror altså, rummet kommer til at se sådan her ud. Men måske vi skulle snakke lidt om først, sådan, hvordan vi lærte hinanden at kende. Ja. Men det startede jo simpelthen med, at vi spillede Minecraft inde på en server, der hed crafters.dk, og det er jo ikke alle, der kan sige, at de har mødt deres kæreste gennem Minecraft, men det kan vi altså. Det kan vi. Hvordan var det lige, vi begyndte at snakke sammen med Emil? Jamen altså, du skrev jo ret ofte i den offentlige chat, og det gjorde jeg jo sådan set også. Og vi havde begge to været aktive på serveren i mange år faktisk på det tidspunkt, så vi havde jo sådan set kendt til hinanden i rigtig mange år. Mm. Men omkring, hvad skal vi sige... Måske 4-5 måneder inden, at vi bliver kærester, der begynder vi at skrive ret meget sammen inde på Crafters. Og det starter med, at vi joker med, at vi skal være NK, altså netkærester. Var det overhovedet der, det startede? Det har nok ikke været langt fra. Var det før eller efter, du gav mig en julegave, uden at jeg tænkte, jeg havde fortjent en julegave? Jeg tror faktisk, det var før. Okay. Jamen, så kan du fortsætte din historie der. Jamen, altså, ganske vist var vi NK. På Crafters. Men det var jo bare for sjov. Og det kan man jo også se, fordi du faktisk også havde en anden NK på det tidspunkt. Til dem, der ikke ved, det NK, det betyder netkærester. Ja, det sagde jeg før. Nå, ja, okay. Never mind. Så, jamen, vi begyndte at skrive ret meget og joke ret meget med hinanden. Og på et eller andet tidspunkt, så har du sikkert synes, at jeg var lidt tød, fordi du så dig lidt nødsaget til at slå op med din anden NK, som faktisk også var en af mine venner på serveren. Ja, den var ikke god, vel? Nej, den var ikke god. Men jeg tror, at deromkring, der har vi nok også begyndt at snakke sammen på Discord. Og jeg ved ikke, hvornår vi begyndte at gøre det sådan rigtig meget. Men på et eller andet tidspunkt, så er vi jo bare begyndt at snakke sammen hver dag på Discord. Ikke? Ja, og det var faktisk lige den periode, vi sådan begyndte at bruge Discord. Fordi før, der brugte man jo noget, der hed Mumble, faktisk. Ja, det er rigtigt. Ja. Og vi spillede også en del game mode sammen i Minecraft inde på... Jeg kan ikke huske, hvad serverne hed, men vi spillede en hel masse af noget, der hed Lucky Islands. Ja, vi spillede på Qcraft. Vi lavede faktisk også nogle videoer sammen med nogle af vores andre. Jeg kan ikke huske, om de stadig ligger på kanalen, men det var meget sjovt. Og en lille smule akavet. Ja, men de første videoer, hvor jeg var med i, der var vi jo faktisk ikke engang kærester. Nej, det var vi ikke. Vi snakkede bare lidt sammen. Men jeg kan godt huske, at jeg synes, at du var lidt mere speciel end de andre. Ja, og jeg synes jo selvfølgelig også, at du var rigtig sød. Men det tror jeg ikke at sige til dig. Tak, jeg er glad for, at du siger det. Men kan du huske, der var noget med nogle lamaer i Minecraft? Nå ja. Fordi jeg føler lidt, det var sådan historien startede, så det ved jeg ikke. Jamen det er faktisk rigtigt. Der var jo udkommet en update, hvor der var lamaer i Minecraft. Der kunne det sikkert være spændende at finde ud af, hvilken update det var. Men det kan jeg ikke huske. Men så fordi vi spillede inde på en Minecraft-server, som allerede havde et map, der var helt opdateret. Eller det var ikke opdateret, det var netop det, det ikke var. Men det var allerede helt udforsket. Så var vi jo mange på serveren ude i hver vores biome, hvor det nu er, man finder dem. Jeg tror, det er savanna. Og så bare håbe på, at vi kunne finde lamaer. Og det var så vist nok dig, der fik de første lamaer på serveren. Var det det? Jamen, jeg mente, det var en anden en. Hed han William eller sådan noget? Og så var jeg ude hos ham og hente de der lamaer og skulle transportere dem hjem til dig. Var det ikke noget med det? Jo, fordi jeg ville gerne have lamaer. Ja. Og så skrev vi sammen omkring det. Ja. Og jeg føler, det var der, det startede, så jeg er lidt overrasket over, at du siger det andet.
Jamen, jeg tror også, at den her teori, den er mere korrekt, faktisk. Okay, det er jeg glad for at høre. Du går jo faktisk ret lang tid med de her lamaer. Jeg tror, det har taget dig over en time at få dem ud til, hvor jeg boede på serveren. Jeg havde meget tid dengang. Ja, det havde jeg også. Ironisk nok, altså, selvom der er gået så mange år, og det var sådan, det startede, så står de der lamaer stadig i den samme indhegning, som du leverede dem til dengang, og jeg har ikke brugt dem til noget. Ej, er det rigtigt? Ja. Ej, hvor sjovt. Men hvorom alting er, så begyndte vi at skrive rigtig meget sammen, lidt mere seriøst efter den episode der, og kort efter begyndte vi også at snakke rigtig meget sammen på Discord. Ja, og så på et eller andet tidspunkt, der har vi jo besluttet os for, at vi skulle mødes i virkeligheden. Ja, det har været omkring halvanden måned inden jeg mødte dig første gang. Så det var omkring 1. marts i 17, at vi aftalte, at jeg skulle altså komme forbi og besøge dig. Og det var på din opfordring, for jeg turde ikke opfordre til noget, fordi jeg var for nervøs. Og du sagde bare, du kommer bare forbi. Jamen, jeg gider ikke det der med, at man skal gå i overvis og vente. Det er jo, altså, så ved man jo aldrig, om det bliver til noget. Man skal finde ud af, om det er noget, og hvis ikke det er, så kan man komme videre, ikke? Man bliver jo ikke yngre. Nej, det gør du ikke. Hallo. Det gør du heller ikke, men du er måske heller ikke lige så gammel som mig, så du tænker ikke lige så meget over det. Nej. Hvis I ikke ved det, så er der en 4,5 år imellem mig og Emil, hvor jeg er ældst. 4,5. Vi kan godt runde ned til 4,5. Vi skal i hvert fald ikke runde op til 5. Det er tættere på 5, end det er på 4. Nej, vi skal ikke runde op til 5 år. Er du sindssyg? Altså. Men så nåede vi jo til april måned, og det er jo faktisk den dag, vi mødtes. Det er det, der er flest, der har spurgt ind til, når jeg sådan lige har nævnt noget med at falde ud af toget og sådan noget. Så jeg tænker, det er det, der sådan er mest spændende. Det er det jo, for det er jo der, det egentlig bliver rigtigt, ikke? Fordi indtil da, der kunne jeg jo godt bare have været blevet mega catfished og taget hele vejen til København, hvor du boede på det tidspunkt, fra Nordjylland, hvor jeg boede. Og jeg kørte i tog i næsten 4 timer. Nej, næsten 5 timer har det været. Ja, det var en lang tur dengang. Ja, men så stod du der på perronen, lige da jeg skulle tage ud af døren. Havde du taget noget med? Jeg tror, jeg havde blomster med, men jeg kan faktisk ikke huske det. Kan du ikke? Nej. Nå, jeg kan nemlig meget tydeligt huske, at du havde en buket roser med fra Fakta, som din mor havde sagt, du skulle købe. Ja, det kan godt være. Jeg kan dog ikke huske farven, fordi jeg havde også selv købt nogle. Jeg tror måske, at dine var sådan ferskenfarvede, og mine de var røde. Jeg har i hvert fald haft en rødlig farve, fordi jeg tror ikke, jeg havde ture at købe andet. Nej, men det havde du med til mig, og så kom du over i toget. Ja. Og så mødtes vi inde på Københavns Hovedbanegård, fordi det var der, du skulle ankomme med toget. Ja. Og så åbner dørene, og så sker der simpelthen det uheldige, at du snubler ud af toget. Altså, det er ikke, fordi jeg falder med hovedet først ned i jorden, jo. Men nej. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Jeg ser dig, og så bliver jeg helt paf, og så på en eller anden måde, så får jeg sådan ikke stillet så elegant ud af toget, i hvert fald, kan man roligt sige. Du snubler i hvert fald nok til, at jeg tænker, hold da op, sikke en klods med jorden. Sikke en klovn. Og nu hænger du stadig på mig. Ja, men så får vi så givet hinanden et akavet kram der, og jeg føler mig lidt for gammel til det her teenage-fnyder. Wow. Men det skete. Ja, det gjorde det. Og så er du sulten simpelthen. Du har siddet i en lang togtur, du er sulten. Ja, og jeg havde selvfølgelig ikke taget noget som helst med at spise, fordi jeg gider fandme ikke at betale for sådan noget. Nej, men når jeg siger til dig, man kan købe sandwich herop, så tør du selvfølgelig ikke at gøre andet end at gå op og købe en sandwich. Så tænker jeg, at det er en god anbefaling, jo. Så må man jo prøve det. Og man har jo hørt gode ting om de der sandwiches fra Hovedbanegården. Eller har man noget. Det? Det vil jeg ikke sige, jeg har. Jeg tænkte bare, okay, han er sulten. Man kan købe sandwich her. Og så går vi op og køber en sandwich, og det er sådan en lang baguette til 50 kroner. Og den dag i dag er du simpelthen stadig fornærmet over, at du skulle give 50 kroner for en baguette, men altså, det er jo i virkeligheden ret billigt i forhold til, hvad man kan få nu. Ja, altså, jeg tror måske også noget af det, der overrasker mig, det er prisforskellen på de varer, man kan købe i henholdsvis Hobro, hvor jeg boede i dengang, og så i København, hvor alting er lidt dyrere. Og så det, at jeg i forvejen bare altid har været rigtig nære. Jeg vil nærmest hellere gå sulten i seng, end jeg gider at betale for meget, så meget for noget at spise. Men ikke den dag. Der gik du ikke sulten i seng. Det ville være pinligt nu, hvor du har opfordret mig til det på mest venlige vis. Så ville jeg jo bare købe den, og så brugte jeg mig lidt over det alligevel. Yeah, det var også lidt sjovt, jo. Jeg kan bare huske, at jeg er lidt skuffet over den der sandwich, der i hvert fald stadig den dag i dag. Men derfra, så går vi jo hen mod busstopstedet, hvor vi skal køre hen til dig, der hvor du bor, eller boede. Mm.
Det var det busstopsted, der er sådan... Hvis man har Rådhuspladsen, så er det busstopsted inden det. Det var foran sådan McDonald's, og der ligger nogle barer og sådan noget. Det vil sige på vejen fra Hovedbanegården og hen til, til Rådhuspladsen, ikke? I København, ja. Ja. Og da vi står og venter ved bussen, så tænker jeg også, nu skal vi have noget... Nu skal vi få tiden til at gå med et eller andet. Det bliver så lidt er der lige pludselig en, der kysser mig. Okay, Emil. Kan du sige det på en mere romantisk måde? Det føles lidt som om, jeg blev overfaldet. Men så sad vi i bussen hjem og kiggede meget på hinanden, kan jeg huske. Og så kom vi hjem, og jeg kan faktisk ikke huske så meget fra, hvad der skete derhjemme, ud over, at vi så Løvernes Konge. Ja, det var den første film, vi så sammen. Og hvordan i alverden vi kom frem til, at vi skulle se Løvernes Konge, det ved jeg faktisk ikke. Jamen, jeg synes bare, det er en meget god ting. Altså, når folk ikke ved, hvad de skal se, så Disney, det er altid noget, man sådan kan finde et fælles punkt i. Altså, det er altid fedt at se Disney. Det er ikke sådan noget med, man skal have en bestemt smag i film. Altså, så hvor den ene kan lide action, og den anden kan ikke fordrage action. Og så kan den anden godt lide kærlighedsfilm, og den anden kan ikke fordrage kærlighedsfilm. Det lyder lidt som om, du snakker om os. Ja, det er lidt det, jeg gør. Men altså, sådan er det bare ikke med Disney, fordi alle har set Disney, da de var børn, føler jeg. Så det kan man godt sådan... Hvorfor er der sofaer i kirken? Det er da ikke sofaer. Det er da sådan nogle bænke, jeg har stået og bygget. Hvor har du overhovedet været? Jamen, jeg har da bare hoppet rundt op på trappen og lavet parkour. Jeg kunne selvfølgelig også bare sat en donut-sofa. Men jeg har bygget den der, jeg har sat sæder... Og så har jeg puttet bricks på, og så har jeg puttet chopping boards rundt om. Altså, jeg har bygget dem fra bunden. Det lyder som en rigtig ubehagelig stol at sidde på. Du skal være hernede og være med. Og så i mellemtiden, så finder jeg lige ud af, hvad jeg skal lave det alter af. Jeg tror, jeg bygger nogle borde ud, eller et alter ud af dem her. Det er sådan nogle borde, der koster 150 stykket. Det er godt nok dyrt. Ja. Men så er vi så på et eller andet tidspunkt gået i seng, og så var det dagen efter, og det var sådan der, vi tænkte, vi skulle på vores første date, ikke? Ja. Yeah. Og så tog vi ind til København, eller jeg kan faktisk ikke huske, hvad vi lavede ud over om aftenen, da vi skulle spise. Kan du huske det? Jeg er faktisk ret sikker på, at vi har set. Enten så vi X-Files, eller også så vi Grimm. Har vi bare siddet derhjemme og set mere fjernsyn? Vi lavede jo ikke andet dengang. Jo, vi var mega meget ude. Altså, jeg havde sådan en idé, om vi måske var på Fisketorvet, men jeg kunne ikke helt huske, om det var den dag. Jeg er lidt i tvivl. Men jeg er ret sikker på, at vi også så den ene eller den anden af de to ting, jeg nævnte. Eller noget af det i hvert fald, inden vi så har taget afsted. Og det kan også godt være, at du har vist mig rundt i Vandløse. Vist dig rundt i Vandløse? Det er nok ikke det, jeg har haft lyst til at lave på første date. Jeg ser lidt en i det. Hvis du siger det. Men så, altså nu hvor vi ikke lige kan komme i tanke om, hvad vi lavede i løbet af dagen, så kan vi da i hvert fald sige, hvad vi lavede om aftenen. Og der var vi inde i København. På et spisested, der hed Café Sirup, som jeg havde fået anbefalet af min veninde. Og du spiste pizza. Kan du huske, om jeg også spiste pizza? Er du sikker på, at jeg spiste pizza? Jeg er helt sikker på, at du spiste pizza. Nej, vi har været derinde flere gange. Jeg er lidt i tvivl. Vi har spist næsten altid burger, eller dengang gjorde vi. Ja, men nej. Men du har det billeder derfra. Ja, og jeg mener, der var pizza på. Ved du hvad, jeg finder lige i billedet. Nej. Så det billede, Emil tror, han kan huske, det eksisterer jo så åbenbart ikke. Jeg troede i hvert fald, det var et andet billede. Ja, okay. Det var fra, halvandet år senere. Ja. Yeah. Godt, så fik vi ligesom det på plads. Men jeg er ret sikker på, at vi spiste pizza, eller du gjorde i hvert fald. Det kunne godt være. Men jeg kan huske, at der, da vi spiste, at der tænkte jeg sådan lidt, åh nej, det går ikke det her. Vi kan ikke finde ud af at snakke sammen, når vi spiser. Så er vi et dårligt match. Men jeg fandt ud af, at du virkelig bare... Altså, når du spiser, så spiser du. Ja, det gør jeg. Og det er bare sådan, du er. Og det var ikke fordi, at vi var akavet og ikke kunne finde ud af at snakke. Det er bare sådan, du er. Jeg er måske lidt en grovæder. Nå, okay. Det behøver du heller ikke sige, men... Nej, men jeg er meget fokuseret på at spise, når jeg spiser. Ja, det er du. Det kan man nok godt sige. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg synes om det her altersted. Jeg kan ikke rigtig lide farven, jeg putter på. Det ser ikke så hyggeligt ud. Jeg ved ikke, hvad det er for noget vanvittigt noget, der er der ved at sætte op. Det ligner slet ikke altså noget. Det ligner det slet ikke noget. Hvad mener du? Jeg ved ikke, hvad det ligner. Kan du lave det bedre, da? Nej. Det kan jeg ikke. Det er lidt sjovt. Vi har faktisk aldrig nogensinde set den kirke, vi skal giftes i. Og vi får den tidligst at se i hvert fald et par dage inden.
Så det vil sige, når den her video er udkommet, så har vi jo så set det, men... Du spoiler lige, at vi ikke rent faktisk sidder og spiller Roblox på vores bryllupsdag. Ej, nej. De har gennemskuet os. Jeg synes lige, vi skal fokusere lidt på det alder her. Vi skal have nogle stearinlys af en art. Ja. Føler jeg er nødvendigt. Der er jo dem her, som rent faktisk lyser, men de er ret store, hvilket, altså det kan vi lave om på nu. Nu kan man gøre dem mindre, men jeg ved ikke, om jeg synes, de er så pæne. Er de det? Jeg synes, der skal stearinlys på. Ja, men det er fordi, der er også de her stearinlys, som også fås i mindre. Okay, de andre er måske i virkeligheden pænere. Jeg synes bare, det er ærgerligt, at man ikke kan ændre farven på dem. Ja. Yeah. Men skal de stå oven på noget måske, eller skal de... Jeg tror, de skal være herude i kanten, skal de ikke det? Jo, så måske en i midten eller et eller andet. I midten? Ja. Okay, gør dem lige lidt mindre. Nu ved jeg ikke, om det ene sæt er større end det andet, men altså... Men jeg synes også, de skal stå oven på en tallerken eller noget. Kan man få en tallerken, som man kan farve? Nej, der er kun den grå. Men jeg ved ikke, om det ville være dumt. Men for nylig kom der sådan en opdatering i Adopt Me, hvor man kan gøre tingene større og mindre. Og de bider lidt sig selv, jeg skulle til at sige, de spiser lidt sig selv i foden, men det var ikke det, jeg ville sige. De bider lidt sig selv i numsen, jeg ved ikke. De gør noget, fordi mange af de ting, de har udgivet, fås både i store og små, og det er ikke alle sammen, hvor det koster det samme. Så kan man jo nogle gange bare lige nøjes med at købe den lille, og så gøre den større. Okay. Jeg synes, de her skåle, de er ret flotte, men altså, der er hundemad i, eller vand. Okay, vand vil ikke være dumt, vel? Så skal man bare sætte dem her op. Er det ikke okay? Det tror jeg godt kunne fungere. Ellers så kunne man jo også godt lægge et lille lag af et eller andet ovenpå, sådan så det ikke var blåt. Ja. Men jeg synes, det ser meget kirkeligt ud, det her. Hvad synes du om det? Jeg synes faktisk, det er blevet rigtig flot. Og der ligger en tallerken. Emil, du kunne godt lige have taget din opvask ud. Jeg plejer at tage din ud. Hvordan kan du finde på at sige sådan noget? Vi skal have noget bagved. Skal det være... Et stort billede, eller et stort vindue, eller... Jeg ved, for altså, der er jo ikke særlig mange billeder. Jeg synes, det skal være et vindue. Synes du, det skal være et vindue? Ja. Okay. Er du ikke bange for, at præsten han får sol i nakken? Overhovedet ikke. Eller hun? Vi har en kvindelig præst, tror jeg. Det har vi. Ja, det siger du nu, ikke? Når jeg siger, tror jeg, så er det fordi, hvad nu, hvis de bliver lavet om? Til min konfirmation, der havde jeg... Altså, jeg gik til konfirmationsforberedelse hos en kvindelig præst. Men blev konfirmeret af en mand, fordi hun var syg eller et eller andet. Eller var på ferie. Jeg ved ikke, om hun var i Afrika eller sådan noget. Men vi kan måske også snakke lidt om forlovelsen. Ja, det kunne vi da godt. Hvordan besluttede du dig for, at du havde lyst til at fri til mig? Det er faktisk et godt spørgsmål. For jeg blev faktisk lidt i tvivl. Nå. Altså, vi har jo i førhen har vi jo snakket om... På et eller andet tidspunkt, tror jeg da, jeg har fået det indtryk, at du i hvert fald gerne vil giftes en dag. Og vi havde også kigget på ringen sammen, kan jeg huske. Og det var egentlig bare, fordi du ville fortælle mig, hvilken smag du havde. Og allerede der har jeg jo så også lidt presset på med det, for at finde ud af, hvad du gerne vil have. Fordi jeg havde tanken i baghovedet, men hvor jeg egentlig fik ideen fra, at jeg gerne ville fri til dig, det har jeg faktisk lidt glemt. Men det var sådan lidt, jeg havde fornemmelsen, at du overhovedet ikke forventede, at jeg kunne finde på at fri til dig i den nære fremtid. Det gjorde jeg egentlig heller ikke. Nej. Og jeg havde da også gjort mig umage med at prøve at lade, som om jeg ikke havde råd til at købe en ring og sådan noget. Ja, det kan godt være, der var noget med det. Jeg var jo på SU. og jeg havde ikke rigtig nogen nævneværdig opsparing. Så det blev også en lidt billig ring, du fik. Men den var da af guld og en safir i. Jeg synes, du er lidt beskeden nu. Den er jo ikke billig, vel? Det er en billig ring. Det er jo ikke sådan en, du bare går ned og køber til en 200-300 kroner. Nej. Hvad endte med at give for den? Omkring 3.000 eller sådan noget i 2018 kroner. Ja. For det er i 2018, at jeg beslutter mig for, at jeg altså skal fri til dig. Mm. Og jeg har i hvert fald tænkt en del over udførelsen af det i hvert fald. Vi aftaler faktisk også at tage på ferie sammen. Eller rettere, jeg siger til dig... at jeg giver en ferie. Mm. Og så rejser vi til Bulgarien i en uge. Og der har du jo også en vlog fra. Der har jeg jo så planlagt, at jeg skal fri til dig i Bulgarien på stranden hernede. Til de her, der ikke ved det, så er det jo så uheldigt placeret med geografien i Bulgarien, at solen går ned over land, fordi Bulgarien kun har kyst mod øst.
Og jeg havde jo tænkt mig, at jeg skulle fri til dig ved solnedgangen ved stranden. Men solen var så bare lige på den forkerte side. Må jeg godt fortælle historien? Du må rigtig gerne fortælle historien. Okay. Fordi nu har jeg bare lige fortalt, hvad planen var i hvert fald. Og så kan du fortælle lidt om, hvad der så rent faktisk skete. Jamen altså, der er noget, som du ikke lige har nævnt. Det var jo, at du havde tænkt dig at spørge min far om lov. Du havde bare ikke lige fået gjort det, inden vi tog afsted. Det er rigtigt. Så det gjorde du på Facebook, i Messenger, i bilen, da vi sad og skulle hen til hotellet om natten, der da vi ankom om natten nemlig. Ja. Til Bulgariens lufthavn. Og din far, han svarer jo på den eneste måde, som en far nogensinde kan svare, når man sender dem en besked på Messenger. Thumbs up. Ja, yeah, han sender en thumbs up emoji. Altså, det er en accept, men... Så har du simpelthen lov til det. Glimrende. Ja. Men din far er altså også en mand af få ord. Det er han. Jeg er sikker på, at han mente det godt. Det gjorde han. Men det er så dagen efter, vi er ankommet. Så går vi går en tur. Jeg har mit kamera med, fordi dengang, der kunne jeg rigtig godt lide at tage billeder. Det kan jeg godt stadig. Jeg har bare ikke så meget tid til det, vel? Vi starter lidt før, vi er inde på hotelværelset, og du havde egentlig lidt forestillet, at vi bare skulle... Ja, det ved jeg ikke. Ikke ud og gå mere. Det var alligevel ved at blive så tæt på aften og sådan noget. Og altså, det har så været ret sent, for det var jo om sommeren. Så solen var stadig oppe og sådan noget, men jeg siger, ej, skal vi ikke lige ud og gå en tur? Og du sådan... Du vil egentlig ikke rigtigt. Kan jeg ikke det? jeg skulle virkelig bruge min bedste overtalelsesevner for at få dig afsted, fordi du... Det var egentlig ikke lige det, du gad. Nå. Men i hvert fald, så bruger du lige noget tid på, så skal du lige finde en kamera frem og lige tjekke, at du har lidt himst og gimser, du skal have med, og jeg skal bære dit åndssvage kamerastativ. så ved jeg ikke, om vi er på vej afsted, da du så vurderer, at jamen, nu er der jo alligevel blevet mørkt udenfor, fordi det ender jo faktisk med, at solen går ned. Så nu kan du lige så godt lade være med at tage billeder nede ved stranden alligevel, som jeg jo ellers havde opfordret til. Du kan tage nogle flotte billeder nede ved stranden, Bettina, sagde jeg til dig. Altså, jeg kan bare huske, at jeg stod ved den der pool og bare blev ved med at tage billeder af den. Jeg gjorde sådan så, at lukkeren den var åben i lang tid, sådan så der kan komme meget lys ind, sådan så man kan tage nogle gode billeder, selvom det er mørkt eller halvmørkt, af den pool der. Og du blev ved med at sige, kom nu. Nu skal vi ned til stranden. Vi skal videre. Kom nu, vi skal afsted. Du var simpelthen så utålmodig. Ja, yeah, og jeg sagde jo bare til dig, at jeg bare rigtig gerne ville ud og gå en tur, og du bare skulle med. Ja, yeah. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke tog dig seriøst. Det har jeg sådan en tendens til ikke at gøre, måske. Ja. Yeah. Jeg skulle bare tage de billeder der, ikke? Ja. Yeah. Men så kom vi endelig ned på stranden, og vi gik helt ned for enden af stranden, hvor der var sådan nogle klipper. Så kunne man simpelthen ikke komme længere. Det var bare så langt nede som overhovedet muligt. Og så var der helt mørkt. Kold sort. Ja. Yeah. Og hvad skete der så? Jeg ved ikke hvordan, men du tog faktisk billeder alligevel af stranden. Jeg kan huske, at kamerastativet var blevet sat op, og så stod du og fumlede lidt med kameraet. Ja, jeg kan huske, at jeg tog sådan nogle billeder, hvor at jeg havde lukkeren åben i 30 sekunder i gangen, så det var nogle billeder, der tog rigtig lang tid at tage. Ja. Så der var jo masser af tid til at gøre alt muligt i mellemtiden, kan man sige. Ja, der gjorde jeg også noget. Ja. Jamen, jeg tror, den har været mens af kameraet ved at tage et billede, så gik jeg ned på knæ, og så sagde jeg, Bettina. Og så tror jeg bare, du sagde ja, i stedet for at dreje hovedet. Men altså, fordi du stod og kiggede den anden vej. Nej, men på en eller anden måde får jeg fanget din opmærksomhed, og så ser du, så jeg står med den der, kasse med ringen i. Hvor der heldigvis også var lys i, faktisk, i den her kasse der, så den er slet ikke til at misse. Ellers så er jeg sgu ikke sikker på, at det ville være sket, fordi så havde jeg ikke opdaget, hvad det var, du var gang i. Nej, det havde været det mest uromantiske nogensinde. Men så kigger du bare på mig, og så bliver du simpelthen så rørt, og det var virkelig, virkelig sødt, for du begynder at græde, faktisk, jeg husker det, du ser det. Ja, det gør det. Nå, det kan jeg ikke huske. Ej, det bliver da vildt akavet. Jeg kan jo ikke huske, hvad der skete. Det er jo mange år siden efterhånden. Jamen, det er det jo. Det er også derfor, det var tid, at vi blev gift jo. Jamen, det er det helt sikkert. Jeg kom lige i tanke om, nu er jeg svær ved det, hvorfor jeg egentlig besluttede mig for, at jeg ville fri til dig. Og det var i virkeligheden, fordi vi havde ikke været kærester i forfærdelig lang tid, men jeg havde lært dig rigtig godt at kende, og jeg var blevet helt overbevist om, at det skulle bare være dig og mig. Så jeg ville gerne, fordi at jeg havde planlagt, at jeg skulle begynde at studere og sådan noget i de næste mange år, fordi jeg var jo først lige kommet ud af gymnasiet, og så gik jeg på lærerseminaret et år, som jeg så lige akkurat havde droppet ud fra.
Og så tænkte jeg så, at altså, hvis jeg skal øge det her forhold til det næste level, hvis man kan sige det sådan, så skulle det være nu. Fordi det ville jeg ikke have penge eller overskud til, mens jeg var i gang med at studere. Så det blev lige der. Så du tænkte egentlig, det får jeg aldrig råd til igen. Så det er nødt til at være nu, hvis det skal ske. Jeg tænkte i hvert fald, hvorfor ikke bare gøre det nu? Ja. Altså, jeg kan huske, at jeg tænkte, at det var måske lige tidligt nok. Ja. Vi havde kun været kærester i lidt over et år. Ja. Jeg var ikke sådan helt overbevist om, at det var det rigtige, men... Du sagde ja alligevel. Ja, men det var fordi... Du altså, glemte faktisk at sige, at du sagde ja. Åh, ja, okay, lille detalje. Jeg sagde ja, det gjorde jeg. Og det gjorde jeg, fordi at jeg var super vild med dig. Det var jeg, og jeg ville gerne engagere mig i forholdet. Grunden til, at jeg tøvede, det var fordi, at jeg var bange for, at du ikke vidste, hvad du gik ind til. Altså, jeg var bange for, at du bare var ligesom alle de andre, og så på et eller andet tidspunkt, så ville du bare blive træt af mig. Altså, forholdet går jo et stykke, og så tænkte jeg, han er ikke så gammel, han ved ikke, hvad han laver. Lige pludselig, så synes han, at jeg er en sindssyg møgsæk. Rimelig almindelig kvinde. Og det synes du jo. Du vælger bare at være sammen med mig alligevel. Ja, og jeg synes, du er en normal kvinde i hvert fald. Men de ting, du beskrev før, er nok også passende for almindelig kvinde. Wow. Ej, altså, det er jo selvfølgelig helt overdrevet. Jeg synes jo, og det synes jeg også dengang, at du var perfekt, som du var. Og det, jeg faldt for, det var bare, at du havde et hjerte af guld. Nå, hvor er du sød. Hvordan tør du at sige sådan noget foran alle? Det er jo, fordi de ikke sidder og lytter til det, mens jeg siger det. Ej, det er sødt. Prøv lige at høre ham altså. Jeg synes lige, du skal komme ned og kigge på det her, som det ser ud nu, fordi jeg har ændret farvetemaet lidt, for at det passer lidt bedre til det der blå vand. Det er faktisk bogen. Rigtig fint. Jeg synes, der var lidt for mange farver før. Det ligner sådan, at du er et setup til et baby shower, hvor du har fået en dreng. Surprise! Ej, jeg laver sjov. Men jeg tænkte bare, at blå, det ville være ret fint. Og faktisk det sted, hvor vi skal holde brylluppet, der er jo faktisk blå striber på væggene. Det er rigtigt. Ja, så det passer meget godt, det her. Jeg føler lidt, at jeg burde lave nogle flere stole, fordi altså, godt nok, så kender vi få mennesker, og der kommer ikke super mange til vores bryllup, men der kommer måske lidt flere end det her. Ja, der kommer i hvert fald to. Men jeg synes faktisk, det er ret pænt, og så kunne vi lave sådan noget blå glas og sådan noget her. En glassøjle? Ja, den er ikke flot. Det er vanvittigt. Nå, nu synes jeg, du er lidt hård. Lidt tavlig, Emil. Vi kunne godt lave flere søjler, men der er jo også søjler herude. Prøv at se, der er sådan nogle blomster her. De koster godt nok 100 bucks stykket, men passer det ikke ret godt ind? Jeg kan ikke se dem. Oh. Dem der? Nå. Der. Jo, jeg synes, det er lidt for mærkeligt til et kirkebryllup. Du er også så kedelig, Emil. Okay. Hov. Nej. Emil, du slettede tæppet. Det har jeg ikke. Ej, jeg kunne faktisk bare have taget et tæppe, og så gøre det mega stort, i stedet for at købe fire. Ja, det havde været smart. Ja, det havde det. Men så efter du havde friet, så valgte vi jo at gå op og fejre på den her poolbar, der var. Ja, så skulle vi have en eller anden cocktail, og jeg tror, vi drak først en rød cocktail af en art. Noget med noget is. Men ja. Derefter, skulle vi ind og have noget at drikke, og så gav de os en gratis rum og cola. Og jeg ved virkelig ikke hvorfor. Og der er virkelig ikke noget, jeg har mindre lyst til at drikke end rom og cola. Men vi drak en gratis rom og cola, fordi det var gratis. Du tror ikke, vi har fået den, fordi vi lige var blevet forlovet? Jeg husker ikke noget om, at vi havde sagt det. Eller jeg husker, at det måske godt kunne være tilfældet. Jeg synes, der var nogen, der lykønskede os eller sådan noget. Nå, det kan jeg ikke huske noget om. Jeg er heller ikke sikker. Prøv lige at se, hvad jeg har lagt herovre. Bunker af salmebøger, du. De forskellige størrelser. Ja. Og der er uorden i papirerne, og de er ikke engang sorte. Emil, nej, det er faktisk ofte de blå, synes jeg. Nå. Men jeg synes ikke, du skal blande dig i, hvordan det ser ud, fordi du kan ikke gøre det bedre selv. Og det her, det er noget, der står her bagved, som præsten har alle sine præsteremedier i. Døbefonden og sådan noget, det ligger dernede. Ej, det skal måske ikke stå ligger nede i kisten. Jamen. Det er fandme en moderne kirke. Shhh, du kan ikke bande inde i kirken. Streng for du. Puha, Emil. Fyberbap. Men så er ferien så ved at være slut, og så sker der jo det, at min far ringer til dig. Eller ringede han til mig og ville snakke med dig? Nej, okay. Han tror ikke, han turde ringe til mig. Jeg tager aldrig telefonen, uanset hvad. Og så sagde han, at den der thumbs up, det betød ikke noget alligevel. Nej, det var ikke det, der skete. Det gælder ikke. Nej. Han tilbød dig jo simpelthen noget arbejde. Ja.
Fordi min far, han arbejdede i sådan en havn, hvor at der manglede de nogen til at hjælpe til om sommeren. Og så ringede han, han tænkte simpelthen på dig som den første. Ja. Og så var du nødt til at være i København ofte. Og tidligere, eller indtil da, der havde vi jo haft det der langdistanceforhold, hvor du havde transporteret dig frem og tilbage fra Hobro og til Vanløse i lang tid. Ja, altså lidt over et år, ikke? Og du havde også, altså... Jeg har været over et par gange. Ikke mange. Ja. Men ja, så var du nødt til at flytte til København. Ja. Og du havde jo ikke noget sted at bo. Og jeg boede... lidt, det er svært at finde et sted at bo i København. Ja. Det er mega svært. Jeg boede i en lille bitte studielejlighed på 31 kvadratmeter, og jeg måtte ikke have nogen boende der. Nej. Men det kan vi nok godt løsløre for nu, og det bliver vi jo nødt til. Det var ikke for at spare penge, det var ikke fordi, vi ikke ville betale, hvis det var, men altså, der var simpelthen ikke nogen steder at bo, og vi var forlovet, og vi skulle bo sammen. Ja, så jeg blev skrevet op på en liste, hvor man sådan hurtigt kunne blive tilkendt en studiebolig. Fordi jeg var også skrevet op til studie i København, som jeg så ville starte på efter sommerferien. Ja. Men så ville jeg så bare bo hos dig indtil da. Men da du så fik den der kollegiebolig, eller hvad det var, der... Jeg fik tilbudt. Ja, du fik tilbudt så... en, og der vidste vi jo godt, at det ville jo ikke komme til at ske. Nej, fordi vi synes faktisk, det var ganske hyggeligt at bo sammen, os to, og vi havde egentlig ikke lyst til at splitte os op på den måde igen. Nej. Så på trods af den lille størrelse, så boede vi sammen der i, skal vi bare sige det, i 2,5 år boede vi på 31 kvadratmeter sammen. Og det var også igennem corona, hvor vi var hjemme hele dagen begge to. Mm-hmm. Og det var også igennem World of Warcraft Shadowlands udgivelsen, hvor at vi sad hjemme og spillede computer i 28-29 grader. Og det er også rigtigt, ja. Jeg kan huske, der var en dag, hvor vi var nødt til om aftenen at bare gå ud, fordi det var så varmt, at vi ikke kunne have lyd at være indenfor mere. Jamen, det var også fordi, der var kø, så det var svært at komme ind på serverne, men det er jo en helt anden historie, ikke? Det er ikke noget, der er interessant. Nej. Men vi havde det rigtig hyggeligt sammen der i hvert fald. Det havde vi, men vi vidste også godt, at vi var nødt til at komme ud og få noget mere plads, fordi på allerede det tidspunkt, der tænkte vi jo, at vi skulle have en lille baby på et tidspunkt. Ja. Og så var vi nødt til at flytte, og så i november 2020, der fik vi så tilbudt det sted, hvor vi bor nu. Der må vi godt begge to bo. Det er super, og nu leder vi så efter et andet sted at bo, og jeg tror egentlig, det er sådan der, vores historie slutter indtil videre. Ja, det er det. Vi bliver gift i dag. I dag er vores bryllupsdag, så vi kan jo lige stille os herop. Det kan vi godt. Ikke vende ryggen til hinanden og sådan noget. Nå ja, eller lad lige være med det. Og, du vender ryggen til mig. Nej, jeg gør. Jeg venter bare på, at du stiller dig længere frem. Sådan. No. Sådan der. Okay. Vi leder efter et sted at bo. Et hus, vi vil købe. Vi er ofte ude og kigge på huse, men vi har ikke fundet det rigtige endnu. Men vi har fået bygget, eller jeg har fået bygget det her, så er vi jo ligesom klar til det. Yeah. Hvis der er andre historier, I godt kunne tænke jer at høre fra mig og Emil, så må I super gerne skrive det som kommentar. Og jeg ved godt, det er bare en lille smule kaotisk, det her. Jeg tænkte, det var bedst ikke at planlægge for meget på forhånd. Og så, det ved jeg ikke, altså måske kunne jeg godt have bygget det ved siden af, at jeg lavede det som en timelapse. Men nu gjorde vi lige det hele på en gang. Jeg håber, I synes, det er blevet okay alligevel. Som I kan se, så kommer der stadig pop-ups fra minigames til sommerfesten her. Og det er simpelthen, fordi vi har været nødt til at optage den i god tid. Fordi tiden op til brylluppet, den er rimelig travl, må jeg sige. Og det her, det er den sidste dag, hvor vi har frie hænder begge to på samme tid. Hvor min dag i vuggestue. Ja. Så det var simpelthen sidste mulighed for at få optaget den her video. Men jeg håber, du kunne lide den. Og jeg håber, at du kunne tænke dig at se med en anden gang. Og ellers så må du have en mega dejlig dag. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej.